Sådan der. Jeg håber, I allerede klikket på linket. Det har I nok. Ja. Vi skal jo kigge på, hvordan du tænder scenen her. Jeg skal se her. I kan nok se der. I kan nok se den der. Den skubber I bare. Klikker I bare nedad. Nå ja. Det er opad, men ja. For helvede. Sådan der. Og så kan I se, at der er noget, der blinker herude. Og så standeren har fået funktion. Så har den, og den bare lå være med at blinke. Og den blinker ikke sådan der, men ikke blinker, men altså bare som om, at det er en pære, der lyser. Så ja, rigtig mange tak for, at I så med den her video. Ja, jeg kunne ikke rigtig finde min opladekabel til den her XYMAS5. Den kunne jeg ikke finde opladekabel til. Så ja, rigtig mange tak for, at I må så med. Og så skal jeg nok, så kan I bare gå ind og søge på nogle andre, som viser, hvordan man oplader scenen her YXMA6. Nej, det er en XS5. Det er fordi, man kan også få dem i S6 og X5, tror jeg. Ja. Rigtig mange tak for, at I så med den her video, og nu skal jeg i gang med at optage noget Farming Simulator. Så rigtig mange tak for, at I så med. Hej, siger